lilla. Livet i en pølsevogn, det er skønt, når man er gård. Men en dame regner slud, kom en klud og smid os ud. Og i køkket er vi landet, vi er sultne, vi er strandet. Der er biler over det hele, og vi er for mange om at dele. Spørgsmålet er nu, hvordan vi finder hjem igen. Erky Perky.